Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her for at skal ønske jer en god jul. Og så kommer tankerne op, hvad er det for et år, vi har været igennem i 2023. Vi ser tilbage på et skønt og dejligt og kreativt år. Der har været selvfølgelig bump på vejen, hele verden den vælter jo rundt. Men jeg synes, at dem vi møder i vores hverdag, jer, vores kunder, I giver et pingpong til os, som vi nyder. Personalet herinde i Stoffersy, piger og drenge, vi elsker at kunne hjælpe jer hele vejen igennem alle de sjove processer. Vi har i Stoffersy i år prøvet noget nyt. Vi har produceret fra bunden, lavet eget design. Det er vi meget stolte af. Så har vi haft masser af kurser, dejlige mange spørgsmål, både dumme og sjove. Og vi har en aha-følelse fra jer, når I har været på vores kurser. På de sociale medier, der følger I os, og I liker os, og det nyder vi. Og det giver rigtig god synergi. Uanset om det er YouTube, det er Facebook, eller det er Instagram, jamen så er det bare med til at bakke op om Stoffersy. Vi har haft skolepraktikanter. Vi har faktisk ansat en af dem. Og vi har haft erhvervspraktikanter. Hele vejen rundt, synes jeg, Stoffersy har været med til at gøre hverdagen god og kreativ. Så her fra mig, Lene, i Stoffersy i Skanderborg, vil jeg ønske jer rigtig glædelig jul og et godt nytår. Vi glæder os til 2024.